Endnu en gang, velkommen til turen. Jeg er igen taget ud til Vardå, ud til nok en af Danmarks bedste laksåer, og jeg drømmer stadigvæk om at lande en stor, flot forårslaks. Og ja, det er stadigvæk en drøm, for det er ikke sket endnu, og det er jo ikke særlig let. Og jeg er helt ny i det her laksfiskeri, så jeg er med på, at det måske overhovedet ikke lykkes i år, men så måske næste år. Men jeg vil lige gå på timer og fiske her, og mens, så tænker jeg, så kan I lige se noget andet, fordi her i de sidste par dage, der har jeg også gået og ringmærket lidt fugle, som jeg plejer. Og jeg har fanget lidt forskellige, også de første sanger fra i år. Så det kan jeg lige læne tilbage og nyde her, mens jeg fisker, og så vender jeg tilbage senere. Så kig med. Nå, første runde gav ikke mange fugle, men en smuk dumparpan. Og herover har vi en rigtig fin rødhals. Dem ser jeg lige hurtigt. Så kom dumparpen ud, en smuk han, og det er en 2K-han. Så det vil sige, han er født i 2020, og han havde ring på, så han er bare blevet aflæst. Og så skal han have hans frihed igen. Tak for kigget, du. Og så var der en fin gammel rødhals her, som var en nyfangst. Og det er jo en trækfugl, højst sandsynligt. Rødhalser, de er nemlig på træk lige for tiden, så den får sin frihed. Man ved jo ikke, hvor den skal hen og yngle, så... Væk med den. Lad os gå op og kigge det nye net. Jeg har det åbent for anden gang, hvis jeg husker rigtigt. Og ja, den står ikke super godt lige nu. Men så snart der kommer blade på træerne for 11 år, så tror jeg, at kommer til at stå rigtig, rigtig, rigtig godt. Men den står lige rundt om hjørnet her. Den står ud mod det åbne marker. Men den står sådan, at det hegn, jeg har langs marken, hvis fugle følger den vej ned igennem, så ryger lige nettet. Så jeg tror på, at det står godt. Nu står der godt lige en trailer der, det er ikke meningen. Men der er simpelthen noget i. Det ser det ikke ud til, der er. Nej, helt top. I hænger se det, det er lige her. Se, men det skal nok give noget senere hen. Så, vi må vente. Jeg var lige om at kigge det andet net, og det var tomt den her runde her, ligesom sidst. Men denne her gang, der er der altså fangst her. Der er både en solsort her, og der er en grønæsk. En grønæsk mere, og så er der sørme en halemejse. Dog en genfangst. Men I ser lige en enkelt grønæsk, halemejsen. Og solsorten. Og her har vi grønæsken. Det er selvfølgelig en han, så flot gul og grøn som han er. Og det her, det er en 2K-fugl. Altså en fugl, der er født sidste år i 2020. Og han har lige fået ring på, så han skal bare have sin frihed. Du smuk er du. Skal vi lige se dig tæt på? Sådan. Men så kræver det, at du sidder stille. Smukke fugl. Du får din frihed. Og så kom solsorten ud. Det er en gammel han. En rigtig sur fætter, som... Ja, for at sige det på godt dansk... Sked ud over det hele på mig. Men han tror, jeg ved ham, men det vil jeg slet ikke. Han har bare fået en ring på. Hvis vel jeg kan stille skarp, sådan. Og så skal du have din frihed. Det kan jo være, at du er en trækfugl der er på vej nordpå. Det ved man aldrig. Solsort, de trækker også lige nu. Så du skal have din frihed. Væk med dig. Og så vil jeg lige skynde mig at tage den ene, eller den sidste fugl, nemlig halemejsen, fordi derop. Der sidder nemlig en stille sæsynger, den kunne jeg rigtig godt tænke mig at fange, så jeg skynder mig lige at tage halemejsen. Og så kom den lille nordlige halemejse ud. Prøv lige at se, hvor smuk den er. Men hvis I følger med her på kanalen, så har I mødt den her lille fætter før. Det er nemlig den lille lokale ynglefugl. Jeg tror, at det er en ynglefugl nu, for de har været her i rigtig lang tid. Prøv lige at se, hvor gudsmuk den er. Men du skal have din frihed, for så håber jeg nemlig på, at når jeg går væk, at stillelsen måske kommer ned og flyver nettet. Det kunne være lidt fedt. Jeg vil gerne vise jer en stillels. Men tak for kigget, nordlige halemejse. Væk fra den. Så er det tid til runde igen, og der er kun én fugl i net her, og det er sørme en lille gærdesmutte. Dem er der altså langt imellem, jeg fanger, må jeg sige. Det er ikke ret mange om året, jeg får af dem. Små gærdesmutter. Den får vi lige ud. Og så kom den lille gærdesmutte ud, vores lille operasanger, som man jo siger, hvis man tog den størrelse, så højt den kan synge, og skal lede op til en menneskestørrelse, så vil det svare til, hvis jeg sang, så man kunne høre mig ned i Italien. Så højt synger den i forhold til den lille krop. Det er helt vanvittigt. Men den har fået ring på. En lille smuk gærdesmutte. Du skal have din frihed. Tak for kigget. Moin. Og væk fra den. Lad os lige gå ud og kigge, om der skulle være en enkelt fugl i det nye net. Lad os se, lad os se, lad os se. Nope. Ej, det kommer ikke til at fungere ret godt før, at vi får blade på buskene, sådan for 11 år. Men så vil de komme igennem den her korridor af alléhegn, og så ryger det sig lige i. Det er i hvert fald min plan, så nå, ingenting nu. Og så kom der endelig en grænsanger. Jeg gik lige en runde uden kamera, for jeg tænkte, ah, der er ikke noget her i middagstunden, for det er lige omkring kl. 12 nu. Men der var lige en enkelt grænsanger i det nye net, og den har jeg lige fået ring på, og den var jeg nødt til lige at se, så jeg var lige hurtigt ind og hente kameraet. Fordi det her, det er jo den første grænsanger, jeg viser jer i år. En Phylloscopus culebita, som den hedder på latin.
Og på tysk, silpsalp, engelsk, tjiftjaf og dansk grænsanger. Ja, man er vel en nørd. Men det var en grænsanger, en 2K-fugl. Du er bare smuk. Tak for kigget. Så er tid til runden igen, og nettet er helt tomt, udover en enkelt grænsanger. Den kigger vi lige på. Og så fik den ring på en lille grænsanger. Philoscopus culobita, som jeg sagde på latin. Smukke, smukke fugl. Det er ikke en ret stor fugl, som I nok kan se, men den er stadigvæk noget større end en fuglekonge, som er vores mindste fugl. En fuglekonge vejer omkring de 5 gram, hvor jeg mener, en grænsanger er over omkring de 8 gram, så der er jo faktisk noget forskel. Men du skal have din frihed, for du er garanteret på træk, så hasta la vista, baby. Jeg tjekker lige hurtigt ned derovre. Og lad os se, om der er noget i. Nixon, biksen, kamp, bliksen. Helt tom. Nå, jeg lukker nettet ned for i dag. Det er simpelthen blevet for varmt nu, synes jeg. Og så prøver vi en anden dag, så bliv hængende. Så det er et par dage senere. Lad os lige se, hvad der er gået i nettet. En musvit, men en genfangst. Og hvor har vi herhenne? En bogfinke, en rigtig flot hen. Men den har sørme også ring på, så det er også en genfangst. Og hvor har vi herhenne? En dumpap, hvor det er sørme også en genfangst. Det er jo grov. I ser lige dumpappen og bogfinken. Så kom dumpappen ud, og den havde jo ring på, det var en genfangst. Det er nok vores lokale hund. En 2K-fugl, altså født sidste år. Så hun skal bare have hendes frihed. Du er smuk, er du. Tak for kigget, du. Så napper jeg lige ham der. Så kom bogfinken ud, og det er en 2K-han. Og for at lige vise jer, hvordan man kan se det. Hvis I kan se det her. Men den yderste store dækfjer, som er lige der under min negl her. Den har en helt anden farve end de andre store dækfjer, så der er en fældningsgrænse. Og det fortæller mig så, at det her det er en 2K-fugl. Altså født sidste år, 2020. Og så hvis man kigger på halen, der kan jeg også se, at den er meget spids herinde. Og det fortæller også, at det er en 2K-fugl. Altså en bogfinke han, som er født sidste år. Ja, tak for kigget, du. Nå, det er en ny dag, fordi i går gav ikke rigtig noget. Og jeg kan se, at første runde giver en enkelt fugl. Og det er sørme en ny ringmærkningsart her for grunden. Det er ellers en meget almindelig fugl, men det er fordi, jeg flyttede ind i oktober, og der var de altså fra en sydpå. Og nu er de kommet tilbage. Det er en grå fætter, hvor hunden har brun hoved, og han har sort hoved, eller sort kalot. I ved nok, hvorfor en det er. Ellers så kan I lige tænke over det, mens jeg piller den ud. Og så kom den ud, og det er selvfølgelig en munk. Det vidste I jo godt. Og det er nemlig super nemt at kende forskel på hannen og hunden. Fordi er der det mindste sort heroppe på hovedet, så er det altså en han. Og ungfuglen, når vi når hen på sensommeren, de vil typisk være meget brune om på hovedet, men hannerne vil altså have enkle sorte fjer, fordi de er ved at få det her flotte, sorte hoved. Men en munk han, som rigtig tit får folk, de forveksler den med sumpmejse. Men fordi de har jo de samme farver, man lægger mærke til næbet. Den har jo det her klassiske sangernæb, det her lange, tynde næb. Flot fugl, som lige er kommet tilbage sydfra, den har fået ring på. Den hedder nu CX22301. Og det er en gammel han. 3K plus han. Men ja, du skal have din frihed. Tak for kigget, du. Moin. Nå, jeg vender tilbage, der snart er gået en fugl nettet. Jeg håber, at der går par stilles i nettet, fordi der er på med at flyve stilles rundt her i haven og synger. Så de skal nok komme derover. Bare være tålmodig, så kommer de. Nå, tid til ny runde, og der er godt nok ikke nogen stilles, men der er godt med fugl. Der er en grænsanger og en musvit. Selvfølgelig med ring på. Det var der ikke nogen nye af lige for tiden. Og endnu en grænsanger dernede. Så har vi en flot grønæsk. Og herop. Dumpap. I ser lige nogle få af dem. Og så kom grønæsken ud. En gammel han. 3K plus han. Rigtig smuk fugl. Og han har fået ring på hernede. Så der er styr på det. Ja, du er smuk. Du skal ikke bide mig. Du skal have din frihed. Men en super flot grønæsk han, som I har set et hav af gange. Så tak for kigget, du. Så kom grænsangeren ud, og den har fået ring på. Og jeg vil lige vise jer, hvordan jeg kan se, at det her det er en 2K-fugl. Altså en fugl, der er født sidste år. Der skal I prøve at kigge på de fjer, vi har. De tre her. Jeg kan se, den der og den der, de er helt friske i kanterne, hvis I kan se det. Men den, vi har hernede, den er rigtig godt slidt. Så det er det, man kalder en fældningsgrænse. Så det her det er altså en 2K-grænsanger. Og den får sin frihed. Tak for kigget, du. Philoscopus culobita på latin. Vi napper lige den sidste. Og så kom den anden grænsanger ud, og den har fået ring på. Smuk fugl. Du skal have din frihed. Så får jeg ikke flere fugle for den 5 øre. Jeg er stadigvæk ude i Vardå, og drømmen om en varedragt, den lever stadigvæk, fordi jeg har gået et par timer nu her, og nyt
solen, nyt det her smukke landskab her. Prøv lige at se, mand. Og de svalerne, landsvalerne har fløjet over hovedet på mig. Over i skoven eller mosen derovre, der har løvsangeren siddet og sunget med sine smukke strofer. Fantastisk. Det kan godt være, at jeg ikke fange en fisk i dag i Vardå, men prøv lige at se det fiskevand. Så privilegeret vi er og kan fiske i sådan et mega flot å her med så store fisk. Fordi de har virkelig landet nogle store fisk i år. Det får en til at drømme om ting i sådan en dag, at man selv lander en blank laks på over 10 kilo. Det er en vanvittig tanke, og jeg kan nøjes med langt mindre. Men jeg slutter af for den her gang i Naturnørd. Hov, der var en eller anden rundt derude. Så var en fisk derude. Ah, det var nok bare en lille abbor måske. Selvom man får da lige lyst til at lige kaste på gangen mere. Men tak fordi I kiggede med den her gang. Vi ses næste gang. Kan I have det?